Da jeg var ung, troede jeg, at livet var let. Min far havde penge. Derfor bekymrede jeg mig ikke. Jeg lærte ikke meget. Jeg arbejdede ikke. Jeg havde alt, hvad jeg ønskede. Hvis jeg så noget flot, så spurgte jeg min far. Han købte det til mig. Mine venner sagde, at jeg burde tænke på fremtiden. Men jeg grinede. Hvorfor skulle jeg arbejde? Hvorfor skulle jeg bekymre mig? Min far havde penge. Min far havde penge, og det var nok for mig. Hver morgen stod jeg sent op, nød en lang morgenmad i sengen og så tv i timevis. Nogle gange gik jeg ud med venner. Vi besøgte de bedste restauranter, bar dyrt tøj og kørte hurtige biler. Livet var let og sjovt. Jeg troede, det altid ville fortsætte sådan. Jeg tænkte aldrig rigtigt over penge. Jeg tænkte heller aldrig over arbejde. Hvis jeg ville rejse, rejste jeg bare. Hvis jeg ville have nye sko, købte jeg dem straks. Hvis jeg ville have en ny telefon, fik jeg den bedste. Min far betalte alt for mig. Jeg tænkte ikke på, hvor hårdt han arbejdede. Jeg spurgte ham aldrig om hans arbejde. Jeg nød bare mit liv og levede i øjeblikket. Jeg tænkte aldrig på i morgen, eller hvor vigtigt det var at spare til fremtiden. En dag kaldte min far på mig. Han så alvorlig ud, og det bemærkede jeg straks. Han sagde, at jeg skulle sætte mig. Søn, vi skal tale, sagde han. Jeg smilede og sagde, ja, far. Men hans ansigt ændrede sig ikke. Han var ikke glad, lavede ingen jokes, og det gjorde mig lidt nervøs. Jeg vidste ikke hvorfor. Min far var altid venlig mod mig og sagde næsten aldrig nej. Men den dag var noget anderledes. Han tog en dyb indånding og så mig direkte i øjnene. Du er ikke et barn længere, sagde han alvorligt. Du skal tænke på din fremtid. Jeg grinede og svarede, far, jeg har jo alt, hvad jeg behøver. Han rystede på hovedet. Nej, min søn. Du har alt, fordi jeg arbejder hårdt. Men livet er ikke altid let. En dag kan alt ændre sig. Jeg forstod ham ikke rigtigt og tænkte, at han bekymrede sig uden grund. Jeg smilede og sagde, bare rolig, far. Intet vil ændre sig. Han smilede ikke tilbage. Han så længe på mig, og jeg følte, at han virkelig bekymrede sig om mig. Så sagde han, vi får se. Jeg vidste ikke, hvad han mente. Måske var han bare i dårligt humør. Jeg rejste mig og gik ud af rummet uden at tænke over hans ord. Jeg ville mødes med mine venner. Jeg grinede, brugte penge og nød tiden uden at se, at letheden ikke ville vare evigt. Jeg anede ikke, at mit liv snart ville ændre sig drastisk. Næste morgen stod jeg igen sent op, som altid. Jeg strakte mig og tog min telefon i hånden. Der var mange beskeder fra mine venner. De ville ud og have det sjovt. Jeg smilede og gjorde mig hurtigt klar. Jeg tog mit bedste tøj på, brugte dyr parfume og følte mig fantastisk. Men da jeg gik ned ad trappen, så jeg min far igen i stuen. Han ventede på mig, og hans ansigt var alvorligt, hvilket straks gjorde mig bekymret. Jeg kunne ikke lade være med at tænke, at noget vigtigt var i gang. En mærkelig følelse kom over mig, da jeg så hans ansigt. Sæt dig, sagde han alvorligt. Jeg sukkede og satte mig, og jeg mærkede straks presset i luften. Fej, jeg har planer, sagde jeg håbefuldt, men det rørte ham ikke. Han så direkte på mig, og jeg kunne altså mærke beslutsomheden i hans blik. Du er ikke en dreng længere, sagde han alvorligt. Du skal forstå livet. Jeg rullede med øjnene og følte mig utilpas. Far, jeg kender livet, protesterede jeg. Men lige der følte jeg mig ikke så sikker. Men han rystede på hovedet. Nej, det gør du ikke, sagde han og rejste sig derefter. Pludselig sagde han noget, der overraskede mig. Kom med mig. Jeg fulgte ham udenfor, usikker på, hvad der drev ham. Han gik hen til bilen, og jeg vidste ikke, hvor vi skulle hen. Han sagde ikke et ord, og jeg sad ved siden af ham, forvirret og nervøs.
Da han kørte, lagde jeg mærke til, at byen virkede anderledes denne morgen. Jeg så folk, der gik hurtigt, deres ansigter alvorlige og fokuserede. Jeg så arbejdere, som fejede gaderne, og mænd, der solgte mad ved fortovet. Tidligere lagde jeg aldrig mærke til sådan noget, men den dag så jeg det for første gang rigtigt. Folk virkede travle, og hver bevægelse havde et mål. Efter et stykke tid stoppede min far bilen. Vi var i en del af byen, jeg aldrig havde besøgt. Bygningerne var gamle og slidte. Gaderne var beskidte, og menneskerne så trætte og udmattede ud. Min far pegede på en mand, der solgte frugt. Se på ham, sagde han. Han står tidligt op, arbejder hele dagen og hviler aldrig. Han klager ikke, men arbejder hårdt for at brødføde sin familie. Jeg sagde ingenting, for jeg manglede ord. Derefter viste min far mig en lille butik. Indenfor sad en gammel kvinde og syede tøj. Hun har arbejdet i 40 år, forklarede han. Hun har ikke mange penge, men hun arbejder hårdt hver dag uden at give op. Jeg kiggede på kvinden. Hendes ansigt var træt, men hun stoppede ikke. Jeg havde aldrig rigtigt set mennesker som hende før. Jeg havde aldrig tænkt på deres liv eller respekteret deres kampe. Min far vendte sig mod mig og spurgte, forstår du nu? Livet er ikke let for alle. Nogle mennesker arbejder hårdt hver dag uden anerkendelse. Derefter så han på mig og sagde fast, men du, min søn, har aldrig arbejdet en dag. En mærkelig følelse kom over mig. Jeg ville sige noget, men ordene sad fast i halsen. Jeg kiggede væk. For første gang i mit liv følte jeg mig lille og sårbar. Jeg følte mig anderledes, som om noget pludselig var blevet klart. Noget inde i mig havde ændret sig, og jeg kunne ikke ignorere det. Virkeligheden for menneskene omkring mig ramte mig som et slag. Så steg vi ind i bilen igen, og jeg vidste, at mit liv snart ville ændre sig. Jeg vidste, at jeg ikke bare kunne glemme de lektioner, jeg havde lært den dag. Min far sagde ingenting. Han kørte bare videre, og jeg sad stille og tænkte. Billederne fra dagen blev i mit hoved. Manden, der solgte frugt, og kvinden, der syede tøj. Jeg havde aldrig tænkt på mennesker som dem før. Jeg havde heller aldrig tænkt på arbejde. Mit liv havde altid været let, men nu følte jeg mig anderledes. Tankerne gnavede i mig, og jeg vidste ikke hvorfor. Efter nogen tid stoppede min far igen. Denne gang stod vi foran en stor bygning. Det var hans kontor, og jeg havde været der før. Men jeg var aldrig blevet der længe. Jeg kom kun, når jeg manglede penge eller ønskede noget. Min far steg ud af bilen og sagde, kom. Jeg fulgte ham ind, og jeg mærkede straks den travle stemning. Kontoret var meget livligt. Folk gik hurtigt frem og tilbage. Telefoner ringede hele tiden. Papirer lå overalt, og støjen var høj. Min far førte mig ind på sit kontor og satte sig. Han så alvorligt på mig. Ved du, hvad jeg laver hver dag? Spurgte han. Jeg trak på skuldrene og mumlede. Du arbejder. Han nikkede. Ja. Men ved du også, hvor hårdt jeg egentlig arbejder? Jeg tager usikker på, hvad jeg skulle sige. Så talte han videre. Jeg står tidligt op, tager vigtige beslutninger og løser problemer. Jeg passer denne virksomhed, og jeg gør det alt sammen for dig. Da jeg så mig omkring, lavede jeg mærke til trætte medarbejdere. Nogle skrev rapporter, andre talte i telefon, og nogle så stressede ud. Jeg havde aldrig tænkt over det før. Jeg havde altid kun set de penge, min far gav mig. Jeg havde aldrig set, hvor meget arbejde der lå bag dem. Indeni følte jeg noget nyt vokse frem. Det var skyld. Så gav min far mig en lille notesbog. Fra i morgen arbejder du her, sagde han. Jeg lover en tro. Skal jeg arbejde?
spurgte jeg overrasket. Min far smilede ikke. Ja, sagde han alvorligt. Du starter helt nede. Du vil lære. Jeg var chokeret og kunne næsten ikke tro det. Men jeg behøver jo ikke at arbejde, protesterede jeg. Min far rystede på hovedet. Jo, sagde han. For en dag er jeg her ikke mere. Hvad vil du så gøre? Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige. Jeg havde aldrig tænkt på et liv uden min far. Den tanke var skræmmende. Jeg havde aldrig tænkt på fremtiden, kun på min egen komfort. Men nu havde jeg ikke længere et valg. Min far havde besluttet det, og jeg mærkede, at dette øjeblik ville ændre mit liv. I morgen ville alt ændre sig. I morgen skulle jeg arbejde for første gang og måske møde livets hårde realitet. Jeg følte mig pludselig meget lille og sårbar. Hvad hvis jeg ikke var god nok? Hvad hvis jeg fejlede? Disse spørgsmål snurrede rundt i mit hoved. Mit hjerte slog hurtigere, da jeg tænkte på de udfordringer, der ventede. Men dybt inde mærkede jeg også et glimt af håb. Måske ville jeg lære noget. Måske ville jeg endda være stolt af mig selv. Men frygten blev, og jeg kunne ikke lade være med at tænke på, hvor meget mit liv ville ændre sig. Næste morgen stod jeg tidligt op. Det føltes mærkeligt, for jeg plejede at sove længe. Men nu skulle jeg arbejde, og jeg var ikke sikker på, om jeg var klar. Jeg tog tøj på og gik ned, hvor duften af frisk kaffe fyldte luften. Min far ventede allerede på mig. Han gav mig en lille taske. Din frokost, sagde han med et smil, og jeg følte mig lidt bedre. Jeg så overrasket på ham. Frokost? Kan jeg ikke spise på en café? Spurgte jeg nysgerrigt, håbende på noget varmt. Han rystede på hovedet og sagde, arbejdere tager deres egen mad med. Og i dag er du arbejder. Vi forlod huset og kørte til hans kontor. Da vi ankom, førte han mig ikke til sit store kontor, men til et lille rum. Der stod mange skriveborde. Folk sad ved deres computer og arbejdede fokuseret. En mand kom hen til os. Han bar briller og så meget alvorlig ud. Det er H.R. William, præsenterede min far ham. Du skal arbejde under ham. Så gik min far, og jeg følte mig pludselig alene og usikker. Hr. William så på mig. Følg med, sagde han i en streng tone. Han gik hurtigt, og jeg fulgte efter nervøst. Han gav mig en stol og et lille skrivebord. Du skal gennemgå disse papirer, forklarede han, og lagde en stor bunke foran mig. Se på tallene. Find fejl og marker dem. Jeg stirrede på papirerne. Der var meget mange, langt flere, end jeg havde forventet. Alle, spurgte jeg ængsteligt, og mærkede presset på mine skuldre vokse. H.R. William nikkede. Ja. Og arbejd hurtigt. Jeg satte mig og begyndte. I starten var det let. Tallene var klare og tydelige. Men efter en time gjorde det mit hoved ondt. Jeg mærkede, at jeg måtte kæmpe for at holde fokus. Tallene flød sammen for mine øjne, og jeg følte mig overvældet. I det øjeblik forstod jeg noget vigtigt. Arbejde kræver meget mere, end jeg troede. Det handler ikke kun om at læse tal, men også om at være opmærksom og præcis. Jeg måtte finde modet til at fortsætte og ikke lade mig slå ud. Jeg trak vejret dybt og fokuserede på opgaven for at finde og rette fejl. Tallene så alle ens ud. Mine øjne var trætte, og jeg ville stoppe. Men jeg kunne ikke. Alle omkring mig arbejdede. Ingen hvilede. Ingen talte. Det var ikke som mit gamle liv. Det var anderledes. Det var arbejde, og jeg begyndte at mærke, at jeg måtte tilpasse mig denne nye virkelighed. Til frokostpausen var jeg helt udmattet. Jeg åbnede min taske. Maden var enkel og ikke speciel. Ingen dyre retter, ingen særlige drikke,
kun en simpel sandwich og lidt snacks. Jeg spiste stille og tænkte, mens jeg så mig omkring. Jeg så de andre arbejdere. De spiste hurtigt og gik straks tilbage til arbejdet. Ingen lange pauser eller grin. Kun arbejde og fokus. Jeg savnede mit gamle liv. Jeg savnede min frihed og den lethed, jeg før kunne bruge min dag med. Men samtidig mærkede jeg også noget nyt i mig. Jeg følte respekt for folkene omkring mig. Disse mennesker arbejdede hårdt hver dag, og nu var jeg en af dem. Eftermiddagen var endnu sværere. Min ryg gjorde ondt efter lang tid siddende. Mine hænder var trætte af at skrive hele tiden. Jeg mærkede, at jeg måtte anstrenge mig for at klare opgaven. Jeg ville stoppe og gå hjem, men jeg kunne ikke. Heuer William kom til mit bord og tjekkede mit arbejde. Her der er fejl, sagde han. Gør det igen. Jeg sukkede og ville gerne protestere, men jeg gjorde det ikke. Jeg nikkede bare og begyndte forfra, fast besluttet på at gøre det bedre. Jeg vidste, at jeg måtte blive bedre, selvom det var svært. Da arbejdsdagen endelig sluttede, følte jeg mig anderledes. Jeg var meget træt, men noget i mig havde ændret sig. Jeg havde nu en bedre forståelse for, hvor hårdt folk arbejder. For første gang forstod jeg, at penge ikke kommer let. Da jeg forlod kontoret, så jeg min far. Han ventede tålmodigt på mig, og jeg følte, at han var stolt af mig. Han spurgte ikke, hvordan min dag var. Han smilede bare. Og for første gang smilede jeg tilbage. Ikke fordi livet var let, men fordi jeg havde fortjent det smil. Næste dag stod jeg igen tidligt op, men min krop gjorde det ondt. Mine hænder var stive, og jeg følte mig udmattet. Sådan havde jeg aldrig følt før. Jeg ville blive i sengen, men jeg kunne ikke. Jeg havde arbejde at gøre, og jeg vidste, at jeg nu havde ansvar. Jeg tog tøj på og gik ned. Min far sad allerede ved bordet. Han så på mig og nikkede. Godt, sagde han. Han sagde ikke mere, men det føltes anderledes. Det føltes, som om han var stolt af mig, og det gav mig styrke. Men jeg arbejdede videre. Jeg stoppede ikke, før til frokost var opgaven færdig. Heuer William gennemgik mit arbejde og fandt færre fejl end før. Bedre, sagde han. Bare et ord, men det føltes godt. Det føltes bedre end at købe noget dyrt eller spilde tid med venner. Det føltes ægte, og jeg havde aldrig følt sådan før. Tidligere var arbejdet ligegyldigt for mig, men nu var det ikke. I frokostpausen sad jeg med de andre arbejdere, og fællesskabet var nyt for mig. De talte om deres familier, deres bekymringer og daglige problemer. De grinede og spiste hurtigt, før de gik tilbage til arbejdet. Jeg lyttede og indså, at jeg aldrig før havde tænkt på folk som dem. Jeg havde aldrig tænkt på, hvad de går igennem hver dag. Men nu sad jeg hos dem, og jeg følte mig accepteret. Nu var jeg en af dem, del af deres verden, og det gav tilhørighed. Eftermiddagen var hård. Heuer William gav mig endnu mere arbejde. Lad os se, om du klarer det, sagde han udfordrende. Jeg ville klage, men gjorde det ikke. Jeg nikkede, fokuserede og arbejdede videre. Timerne gik langsomt. Min ryg gjorde det ondt, mine hænder smertede, men jeg fortsatte. Jeg ville bevise noget, mest for mig selv. Presset var stort, men jeg mærkede også en ny motivation. Sidst på dagen så Heuer William på mig. Han smilede ikke, men han sagde, ikke dårligt. Bare 2 ord, men de betød meget for mig. Jeg nikkede og forlod kontoret. Min far ventede udenfor. Han så på mig og spurgte, træt? Jeg nikkede, og en bølge af tilfredshed fyldte mig. Han smilede. Godt, sagde han. I det øjeblik forstod jeg alt. Jeg indså, hvorfor han havde sendt mig på arbejde. Og for første gang ville jeg ikke længere flygte fra arbejde. Jeg ønskede at lære mere og udvikle mig.
Dage gik, så uger, så måneder. Jeg arbejdede hver dag. I starten var det meget hårdt. Min krop gjorde det ondt, mit hoved var træt, men langsomt blev det bedre. Jeg lavede færre fejl og arbejdede hurtigere, og jeg blev stolt af mine fremskridt. Jeg så, at jeg ikke kun udførte arbejdet, men også lærte meget om mig selv. Jeg opdagede nye evner i mig, som jeg aldrig havde troet mulige. Mit selvværd voksede, og jeg følte mig stærkere. Udfordringerne, jeg klarede, gjorde mig mere erfaren og moden. Jeg vidste, at jeg var på rette vej og klar til at tage ansvar for min fremtid. Højre William smilede stadig ikke, men han holdt op med at klage. Nogle gange sagde han endda, godt arbejde. Disse ord føltes bedre end enhver gave, jeg før havde fået. Jeg begyndte at forstå penge. Før brugte jeg dem bare uden at tænke. Jeg købte ting, jeg ikke havde brug for. Jeg tænkte aldrig over værdien af hårdt arbejde. Nu så jeg, hvor svært det var at tjene dem. Jeg så min far, mens han arbejdede. Han tog vigtige beslutninger, løste problemer og passede firmaet. Han arbejdede ofte lange timer og havde næsten ingen fritid. Før respekterede jeg aldrig hans arbejde, men nu gjorde jeg det. Han var ikke bare en mand med penge. Han var en mand, der havde bygget noget med sine egne hænder. Det imponerede mig meget. En aften kaldte min far mig ind på sit kontor. Han så længe på mig og sagde, du har ændret dig. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige. Han fortsatte, i begyndelsen var du doven, og arbejde betød intet for dig. Men nu forstår du det. Jeg nikkede, for han havde ret. Jeg var ikke længere den samme. Jeg følte mig anderledes, stærkere og mere motiveret. Så overraskede min far mig. Han tog en lille nøgle frem og gav den til mig. Det er dit kontor, sagde han. Jeg blev chokeret. Mit kontor? Spurgte jeg vantro. Han nikkede. Du er klar til mere ansvar. Du har arbejdet hårdt. Nu er det tid til næste skridt. Jeg holdt nøglen i hånden. Den var lille, men den føltes tung. Det var ikke bare en nøgle, det var tillid. Og den tillid gav mig ny selvrespekt. Næste dag flyttede jeg ind i mit nye kontor. Det var lille, men det var mit. Jeg havde mit eget skrivebord, min egen stol og mit eget arbejde. Jeg var ikke længere kun en arbejder, men en del af firmaet. Jeg lærte at tage ansvar og tage det alvorligt. Det var ikke let, og jeg lavede ofte fejl og havde dårlige dage. Men jeg gav ikke op. Jeg arbejdede videre og lærte videre, mens jeg løste svære problemer. Jeg opdagede, at det også kunne give glæde og klare udfordringer og udvikle mig. Jeg ville være som min far og skabe noget eget. Nu forstod jeg værdien af hårdt arbejde og indsats. Jeg lærte, at hvert skridt, jeg tog, var vigtigt. Når jeg i dag ser tilbage, griner jeg af mit gamle jeg. Jeg troede, at livet var let, og at penge kom af sig selv. Men jeg tog fejl. Livet er arbejde, indsats og ønsket om at bygge noget med egne hænder. Min far lærte mig det. Nu er jeg klar til fremtiden. Ikke kun fordi jeg har penge, men fordi jeg har lært at tjene dem og at værdsætte dem. Tak fordi du har læst denne historie. Den viser mig, hvor vigtigt det er at forstå livets realitet og værdsætte folks daglige hårde arbejde. Ofte lever vi i en verden, hvor vi fokuserer på det gode og ikke ser livets vanskeligheder. Men mine møder med mennesker, der arbejder hårdt, har hjulpet mig med at se livets sandhed. Jeg håber, at denne historie der også har inspireret dig til at tænke over dine egne oplevelser. Måske har du også en far eller mor, som har lært dig ansvar og hårdt arbejde, ligesom jeg.